Juleroser og påskeklokker, de kan få det, der hedder bladpletsyge. Det viser sig som sådan nogle runde områder, runde brune områder på bladene, der er helt visne. Og bladene fra en sæson, de kan smitte de blade, der kommer i næste sæson. Så derfor gør man det i løbet af vinteren, at man klipper bladene væk. Og det er faktisk meget simpelt, man selv klipper dem bare væk så tæt ned på jorden som overhovedet muligt. Det eneste, man skal være opmærksom på, det er, at man ikke klipper stænglerne bort til de nye skud her, som, eller blomsterne. Dem vil man jo gerne beholde. Man skulle jo ideelt set have klippet de gamle blade væk, inden blomsterne kom, for at undgå smitte. Men nu gør vi det altså lige nu. De er de lidt tidligere på færre end de samme type planter, der står i et skovstykke, jeg har. De her, de får lige lidt mere lys. Og så er der også lidt ukrudt her. Der kommer lidt forløjelsgræs. Det skal man jo også lige have fjernet, når man er her. Væk med jer. Det er altså nogle skønne planter, der blomster her meget tidligt på året. Jeg tror ikke, mine planter har bladpletsyge, men man kan se, at nogle af bladene de er alligevel visne og ser ikke så pæne ud. Og en anden grund til, at man klipper dem ned, det er også for, at det, ja, det er nemmere at se blomsterne. Så. Det var det.